Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. Krit.
Krit. Krit. Blomst. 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 Lehm. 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 Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Krit. Krit. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Øer. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Øer.
Øer. Øj. Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand.
Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje.
Holde øje. Efterår. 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 Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Et hår. Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. Spille.
Spille. Spille. Skære. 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 Skrig. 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 Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke.
takke. Have på, vente, vente, fangst, fangst, overskyet, overskyet. Dans, dans, vask, vask, hold op, hold op, vær, vær. Vær. Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved.
Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede.
Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. Purdy. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. Høj.
høj, høj, bliv, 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 bliv. Hårdt, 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 hårdt. Nu, nu, regn, regn. Trist, trist, sød, sød, let, let, kort, kort. Høj, høj, bliv, bliv, hårdt, hårdt, ung, ung. Bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig. Lang, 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 lang. Langsom, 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 langsom. Gul, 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 gul. Fatty, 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 fatty. Hid, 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 hid. Gammel, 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 grøn, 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 grøn. Sort, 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 sort. Ung, ung. Bevæge sig, bevæge sig. Lang,
lang, langsom, langsom, gul, gul, færdig, færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå, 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 blå, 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 blå. Fau, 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 dyr, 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 dyr. Bryst, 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 elefant, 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 elefant. Slange, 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 våd, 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 grå, grå, blå, blå. Farve, farve, dyr, dyr, ged, ged, bryst, bryst. Elefant, elefant, slange, slange, and, and, våd, våd.
lav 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 skulder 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 tan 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 knæ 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 albu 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 to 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 tommelfinger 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 tilbage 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 mave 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 lige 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 lav lav skulder skulder tand tand knæ knæ albu albu to to tommelfinger tommelfinger tilbage tilbage mave mave lige lige arme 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 politimand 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 brandmand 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 brandmand
bund, familie, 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 farfar, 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 bedstemor, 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 forældre, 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 mor, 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 for, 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 arme, arme, politimand, politimand, brandmand, brandmand, bund, bund, familie, familie, farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, forældre, forældre, mor, mor, for, for, onkel, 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 tante, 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 søn, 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 datter, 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 neveu, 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 notesbog, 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 penalhus, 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 taske, taske,
Taske. Taske. Saks. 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 Blyant. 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 Onkel. Onkel. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Viskelæder. Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim.
Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko.
dyrt, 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 sokker, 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 sokker. Fodbold, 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 cykel, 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 cykel. Sport, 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 punkt, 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 punkt. Spørg, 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 læs, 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 læs. Prøve, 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 prøve. Lavermad, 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 lavermad. Dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, fodbold, cykel, cykel. Sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg, læs, læs. Prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, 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 forstå. Skrive, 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 tænke, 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 tænke. Tale, tale, tale,
Tale. Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. Betale.
Betale. Betale. Undersøgelse. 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 Bro. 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 Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Hugge. Hugge. Få. Få. Finde.
Finde. Kontakt. Kontakt. Dürke. Dürke. Mailing. Mailing. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. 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 Søvn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe.
Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Post. Post. Post.
Post. Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. Begge.
Begge. Begge. Baglæns. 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 Svag. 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 Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Låse. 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 Rundt om. Rundt om. Stærk. Stærk. Bag.
bag, ret, ret, tynd, tynd, sulten, sulten. Billig, billig, røg, røg, lige, lige, låse, låse. Store, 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 sammen, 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 sammen. Roman, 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 før, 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 før. Fraværende, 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 vold, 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 vold. Sejr, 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 formue, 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 formue. Trin, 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 pa, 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 pa. Store, store, sammen, sammen, roman, roman, før, før. Fraværende, fraværende, vold, vold, sejr, sejr, formue, formue. Trin, trin, pa, pa,
Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. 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 Klar. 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 Yay. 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 Ligge. Ligge. Ligge.
Ligge. Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Ja. Ja. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. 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 Mønt. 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 Kæmpe stor. Kæmpe stor. Kæmpe stor. Kæmpe stor. Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. Muskel.
Muskel. Muskel. Tidsplan. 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 Frisk. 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 Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. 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 Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse.
hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig.